I bund og grund så er planen, at vi en masse sådan nogle data scientists, der kan finde ud af kode, og så er vi nogle food scientists, der kan finde ud af at lave mad. Og det er sådan i det der spil mellem mad og data, at vi arbejder. Det problem, vi løser, det er madlavning. Hvis vi har alle de her ambitioner, vi skal leve sundere, vi skal leve mere bæredygtigt, og så rammer hverdagen os lige i hovedet. Så derfor vil vi gerne prøve at lave noget smartere. Så det vi gør i Plantium, det er at prøve at lære at tænke lidt mere som en kok, for at kunne lave mad til hverdag og stoppe madspild og lave mad med det, de har. Den er ligesom, at man vælger nogle ingredienser, som man har. Så får man at vide, hvad kunne jeg for eksempel lave med det, og så får man en masse forslag. Så siger den, fint nok, du kan bruge de ingredienser, du har, men hvis du skal gøre det rigtig lækkert, så har du nogle mangler. Og så viser den det her, der hedder gastrohjulet, som handler om, hvilke grundsmag skal du have med for at gøre en ret lækker. Og så får man en opskrift, baseret på præcis de ingredienser, man har taget, for at vide temperatur, tid og mængder og alle de her ting, så man bare skal følge det, eller kan jamme ud fra, at man ved, hvilke ingredienser, der passer sammen. Og det hele mindset, der er, det skal ikke være sådan noget perfektionistisk, hvor jeg skal lave den perfekte ret, der er den pæneste på Instagram. Det handler mere om imperfektionisme, hvad kan fungere godt og smage godt for mig, og kræver ikke, at jeg skal stå halvanden time i køkkenet, når jeg kommer hjem fra en lang dag. Så det er det problem, vi prøver at løse for en helt masse mennesker. Og så får du jo også, når du så har valgt de her ingredienser, en mulighed for at smide det ind i købskurv, og få at vide, hvor kan jeg købe det, og hvor det er på tilbud. Og det er også det, vi kommer til at tale lidt mere om med et projekt sammen. So these students just give me hope for the next generation. Super high energy. They've been here from 8 a.m. to 5 p.m. and still they had questions every minute. I barely got to talk myself. Had so many ideas and so many good sort of inputs. I feel like I've got a lot wiser in my own business by just talking to the next generation. Thanks for a lovely day, and don't forget to cook veggies tonight.